Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille lidt MSP, som I kan se, som jeg er inde på. Ja. Ja. Og optager sige gerne skråstreg. What? Nå, jeg ved ikke, hvad der er galt med min computer, men ja. Ja. Okay. Hov, det står forkert. Altså, jeg ved ikke lige, hvad der gør med min computer, så ja. Godt så. Se på det, ja. Ja. Så søger jeg på en YouTuber. Så skal jeg komme tilbage lige om lidt. Jeg er tilbage. Ja. Hvad skal der med min skærm der? Det ved jeg ikke lige, men ja. Ja, vi ser lige, hvordan det bliver med min skærm, så jeg kommer lige tilbage lige om lidt. Ses. Godt så. Jeg tror, min skærm er bedre nu, så ja. Ja, der er ikke noget her at sige. Som sagt, jeg prøver stadig at finde ind på ikke så mange inden, og det nu er jeg syg, så ja. Valgfred. Sådan. Det siger mig så undskyld. Ja. Man kan ikke lige fikse det. Hvis jeg har sagt det, så undskyld. Jeg kan ikke huske særlig meget, så ja. Ikke dem igen. Nu må jeg lade på Skype. Right. Der. Ja. Gut, så skifte. Stop der nu. Geräuschige, Carsten, Philippe, Helle, Sebastian, Victor, Kasper, Ida, Ulrik. Så ja, det er jo noget godt sted. Der er ikke så mange herinde. Jeg tror bare, jeg slutter den her video af for i dag. Jeg håber, I kunne lide videoen. Eller abonner, like, dislike, altså hvis I kan lide videoen. Men jeg håber bare, I vil se det i min næste video. Hej hej.